Så er Renegade Flame Bundle simpelthen i itemshoppen her i dag til kun 200 V-Bucks, hvis man er så heldig, at man har deltaget i det her Reboot Rally, som kørte i chapter 3 i sæson 4. Her, det var september-oktober sidste år. Der var det jo sådan, at hvis man rebootede, altså inviterede en af sine venner, som ikke havde spillet mere end 2 timer inden for de sidste 30 dage, så kunne man invitere den her ven og lave nogle challenges, og så kunne man simpelthen optjene nogle items. Og de her items, det var det her wrap, man kunne få. Man kan lige se det her. Det var et super nice wrap. Det fik man simpelthen, når man havde optjent 100 point. Og så kunne man, når man havde optjent 150 point, så fik man denne her pickaxe. Den er også helt vildt fed. Jeg elsker den, jeg har faktisk brugt den en hel del. Og når man havde optjent 200 point, så fik man denne her fede, fede glider. Prøv lige at se den engang. Den er totalt sej. Men det var simpelthen nogle gratis items, man kunne få, og man vidste allerede dengang, at det også ville komme i itemshoppen på et tidspunkt. Og nu er det altså her som en bundle. Man kan se, at Blaze hun koster 1500 V-Bucks, men fordi at man har alle de her ting i forvejen, den her pickaxe, glider og wrap, så kan man simpelthen få Blaze og hendes backbling her for kun 200 V-Bucks, så det er bare super, super billigt. Jeg ved, der er mange derude, som deltog i det her Reboot Rally, så jeg er ret sikker på, at der er mange, som har råd til at give os de her 200 V-Bucks, så man får hele det her set. Tak fordi I så med, og vi ses derude. Hej!